Tager du ikke lige? Nå, der starter. Ali. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Du må ikke være sur mere. Kan du forstå det? Du må ikke være sur. Ja, og så sagde du, at... Nej, det er en video. Så du, lad mig så grine, så flækker jeg også. Min er skide. Ali, du må ikke være sur, fordi det var ikke meningen. Jeg sad og spillede Tetris, og så blev jeg sur på ham der modstanderen, fordi jeg tabte, fordi jeg er dårlig til Tetris. Men, og så troede det var dig, og så lavede du på, og så gider du ikke snakke med mig. Så nu er jeg rigtig ked af det. Meget ked af det. Ali. Og hvorfor skal den her video bare fucking 3 minutter? Jeg har allerede lavet en til dig. Nå. Men Ali, du er sød, og så er du dejlig, og så er du en rigtig god ven. Og så fik jeg også lov til at lave et hul i øret på dig. Hvad? Hvor er du dum, Mina? Så må du ikke være sur på mig. Du må ikke være sur på mig, du må ikke være sur på mig, fordi at det kan jeg ikke holde ud. Jeg kan ikke holde ud, at en af mine bedste venner er sur på mig. Okay, nu er det gået 1 minut og 39 sekunder. Men Ali, Mina, hvorfor fuck synes du godt om alt det der? Synes du boller min Facebook? Okay, nu er der 1 minut tilbage. Men Ali, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, fordi du må ikke være sur på mig. Fordi så bliver jeg ked af det. Okay, hvis du er sur på mig, så er jeg også sur på dig. Fordi du kaldte mig Sille. Ej, men det er jeg ikke sur over mere. Men Ali, nu må du ikke være sur på mig mere. Og nu lægger jeg videoen på Facebook, så alle kan se, at jeg er ked af, at du er sur på mig. Fordi du gerne vil have det, og fordi den skulle være 3 minutter, som er virkelig lang tid. Men jeg elsker dig. Hej Ali. Nej, pardon, der er lige 5 sekunder tilbage. Nå, hej, møs, vi ses.